Han kommer over til dig. Fik ham. Der er en mere. Jeg fik ham. Han er død. Fik en. Fik en. Er der skudt der? Ja, jeg skudt lige. Ej, jeg fik ham ikke. Fik ham. Hvordan er skudt? Vent nu. Fik en. Fik ham. Jeg fik ham. Jeg fik en mere. Fik en. De andre. Woohoo! Oh, jeg fik en.